Jeg har en funktion, som hedder minus x plus 7, og den vil jeg gerne differentiere. Som I kan se her, så har jeg skrevet den ind. Der står f af x er lige med minus x plus 7. Så skal vi bruge tretrinsreglen til at komme frem til svaret. Første step i tretrinsreglen, den hedder funktionstilvæksten. Og først finder vi funktionstilvæksten, og det gør vi ved at sige delta f er lige med f af x minus f i parentes xo minus x. Og step 2 i tretrinsreglen, det er differentiationskoefficienten. Og derefter skal den findes, og det gøres ved at man for eksempel finder delta f og delta x. Og delta betyder forskel, det vil sige at de divideres. Så delta f divideret med delta x er lige med f af x minus f af xo divideret med x minus xo gange minus 1. Og til sidste step i tretrinsreglen, det er grænseværdien. Og den finder vi, til sidst skal grænseværdien findes i forhold til at x er gået imod uendelig. Og det gør sådan her, som der står lige her. Lim parentes f af x minus f af xo divideret med x minus xo i parentes gange med minus 1. I vores konklusion så har vi fundet frem til, at f mærke af x er lige med d divideret med dx parentes f af x gange minus 1. Så y, her har vi svaret på y. Y er lige med f gange xo gange x minus xo, stor xo plus f gange xo.